Flere af landets kommuner vil have plejeforældre til at gå ned i løn eller sige farvel til deres plejebarn. Vi har talt med en plejemor, der står i netop den situation. Johan fik sin plejedatter som spæd, en pige, der kom fra et belastet hjem, og som den dag i dag stadig har meget at kæmpe med. Plejefamilien fik sidste sommer en besked fra den Vestegnskommune, den bor i, som markant ændrede dens dagligdag. Jeg fik et brev, hvor der stod, at man havde taget en beslutning, at jeg fremover skulle gå 4 vederlag ned, og det vil sige, at man reducerede min løn med 40%. Fortæller Johan. Hendes løn som plejemor blev dermed skåret fra 36.000 kroner om måneden til 22.000 kroner. Begrundelsen var i forbindelse med skolestart, at barnet skulle være i skole fra 8 til 16, skulle være i et heldagstilbud, og jeg skulle gå ud og få et fuldtidsjob. Men som familien forventede, blev skolestarten problematisk for datteren, og hun blev mere belastet. Opgaven er faktisk blevet endnu mere krævende, efter at hun er startet skole. Lønnedsættelsen har fået store konsekvenser for familien. Ja, det betyder jo selv sagt, at der er ikke særlig ret mange penge at rute med, og det betyder, at vi har måttet skære ned alle steder, hvor der kunne skæres ned. I nogle måneder så har vi måttet være ude og låne penge af familie og venner for at kunne klare overhovedet betale vores udgifter. 170.000 kroner har familien måttet ligge i puljen af egne og lånte penge, men nu kan den ikke låne mere, og det kan betyde, at Johan må sige farvel til sin plejedatter. Jeg vil gå fuldstændig i stykker. Det vil jo være som at miste et barn. Hun er jo mit barn. Hun er jo mit psykologiske barn. Og jeg har jo bånd til hende, som var hun mit biologiske. Som dig, der er ansvarlig for kommunernes socialchefer, der har med plejefamilier at gøre. Ja, det er Allerførst, Ole Pass, hvorfor skærer I lønnen til familierne? Det gør vi, fordi der skal være sammenhæng mellem de udbetalinger, vi laver, og så de opgaver, vi får løst. Det er jo et krav i dagens økonomi, at der skal være balance i de offentlige udgifter, og der er det her jo en væsentlig udgift. Men Ole Pass, I må jo også se i øjnene, at der også er følelser involveret her. Nu har vi lige hørt om en familie, som blev skåret, og som bagefter har været ude at låne 170.000 kroner, fordi de ikke bare kan sige farvel til et barn, de har været med til at opfostre. Kan du ikke godt forstå det? Det kan jeg sagtens forstå, at det er et meget ømtåligt område, fordi det netop kombinerer det at være et job og så at være en følelsesmæssig familie. Men det fratager altså ikke fra den opgave, der er at bringe orden i de økonomiske forhold, og der skal være balance mellem det, vi betaler for, og de ydelser, vi får. Men der lyder det lidt på mig, som om du siger, at hvis man vil bevare sin løn, så er det bare om at sørge for, at plejebarnet ikke får det bedre. Synes du selv, at det lyder helt rimeligt? Nej, det synes jeg ikke, men det er noget, der ligger indbygget i plejesystemet. Man fastsætter jo plejelønnen efter de opgaver og det behov, som barnet har. Og det udvikler sig selvfølgelig over tid. Derfor har vi en forpligtelse til løbende at følge med i, er der overensstemmelse med den ydelse, vi får og det, vi betaler. Der kan jeg selvfølgelig ikke kommentere den konkrete sag, for det kan der være delte meninger om. Men udgangspunktet, det er, at vi går ind og ser typisk på langvarige plejeforhold. Er der sket en forbedring? Er der i kraft af barnets alder et mindre plejebehov? Og er det berettiget at opretholde det plejevederlag, som man har? Og det sker efter en konkret vurdering, vil jeg understrege. Altså i Rødovre Kommune, der har vi 45 plejefamilier, og det er 5 plejefamilier, hvor vi har taget et initiativ med henblik på at nedbringe vederlaget. Men Ole Pass, kort her til sidst. Ja. Nu må man jo så regne med, at der er plejefamilier, der ikke længere vil have deres barn i pleje. Ja. Kan du helt kort her bare nævne mig en større taber i den her sag end børnene? Nej, det må de for guds skyld ikke blive, og derfor er det vigtigt at understrege, at det er konkrete beslutninger, hvor vi selvfølgelig går ind og laver en plan for barnet, hvis det skulle vise sig, at plejefamilien opgiver at være plejefamilie, så skal vi planlægge noget andet. Men barnet må ikke blive taber i de her sager, det er heller ikke det, der er hensigten. Tværtimod, så skal pengene til børneområdet række længere, end de gør i dag, og det må vi se kritisk på, det vi gør i forvejen. Og her siger vi så tak til Ole Pass. Socialminister Karen Hækkerup kan godt forstå problemet omkring aflønningen af plejefamilierne. Hvis barnet er blevet bedre, så er det normalt, at man sætter vederlaget ned. Men det her for mig hjerteblod. Udsatte børn skal være der, hvor de har det bedst, og det må aldrig være økonomiske hensyn, der gør, at en familie tvinges til at tage afsked med et barn, som de rent faktisk gerne vil have fortsat i plejefamilie. Karen Hækkerup vil nu have undersøgt, om der generelt er problemer på det økonomiske område mellem plejefamilier og kommuner. Så derfor vil jeg tage en kontakt både med kommunerne og sådan set også med plejeforældrenes organisation, for at finde ud af, er det her et generelt problem, eller er der tale om nogle sager, der er poppet op? Skal vi organisere det anderledes? Det er ekstremt vigtigt, at de her børn får den bedste mulighed for at få en ordentlig opvækst. Og så videre til de øvrige nyheder.